også blande sig i dommen, så kan du give ham sådan en eller anden gamle. Så giver du kæmperen en gamle. Nej, så peger du på sekundanten, så giver du gamle til kæmperen og gør sådan her. Så giver du sekundanten, hvis det er sekundanten, der gør det. Men her var det altså en tilskuer, der stod op. Det er lidt ærgerligt. Ja, det ændrede ikke noget på resultatet. Men bare være ops på det. De må gerne skubbe, så længe den anden kan skubbe på bålet. Så kan de skubbe lige sådan. Og de skubber også bare det. Åh, shit, det er godt. Der bliver tre, fire gange. Mange hoved, der. Samme fejl, ja. Helt til. Lift op! Der er lige den der, det er så cool, fordi de ved, hvad de kan. Arbejde! Ikke afmænd! Luft op! Hold på fyr! Gynne med! Kaste! Meget shake i gulvet her. Lige snart der er nogen, der falder eller tramper sig op på hele kameraet. Ja. Stop med lige dem i gamle. Jeg kan godt give dem sådan en her. Hold nu fri! Ja, du skal være helt sikker på, at de har hørt dig. Det skal være sådan lidt. Hvis de bliver ved med at gøre det, så giv sådan en der. Kom nu, stop! Men de skal stå klar, når tiden er færdig. Ja, ja. Flip! Thank you for the great work and thank you for the excellent performance of the team.